Yeah. Okay. Vi startede ned i bunden, men vi kæmper os deropad sammen med de vores og 1,5 liter vodka. Ikke andet end et rapperliv, den sang kender du nok, ja. Masser af offer, sælge sin sjæl for en spritny Nokia. Hvad ved de mennesker, det er svært at gennemskue. De tror alle sammen, at de kan bryde igennem på en uge. Kukkeliku, whoop-ti-woo. Se mig nu, sikke muligheder blandt alle disse uduligheder. Skillstand er sjældent ting i dag, når alle folk bare kan hoppe på og hoppe af på med på. Det er så loco, fuck det på. Oh no, de siger det no-go, men hvad fuck ved de om flowsprog? Den næste flaske vi åbner, det er en Valentin sammen med Visnjæv, som kom 1,5 time efter. Nu sidder vi alle sammen bare og skriver tekster, fylder vores hæfter med lort, som vi hæfter for. Hvis vi alle sammen blower op næste år, hvem bliver det bedste for? Fra den skolegård, den evige konkurrence i den benhårde branche. Find ud af, hvem der er der for dig, og tag det roligt.